Kom bare, piger. Den har alt, hvad en efterskole skal have. Vi befinder os i kantinen nu. Der er bord, tennislokale, hvad det, bord og billard. Og lidt mere til. Og det er bidsal, som de skal have mulighed for i dagligdagen. Ahmed Dennis er forstander på Mina Hindholm Efterskole, der er Danmarks første muslimske af slagsen. Er det pænt? Ja, det ser ikke helt dårligt ud. Ja. De fleste af skolens 50 elever er på plads. Blandt andet 15-årige Mohammed Willi Duman. Han skal dele værelset her med tre drenge. Og så har vi så en hylde her, hvor vi har vores koran, bedtæpper. På pigernes gang er Asmar Shaban ikke kommet helt på plads. Jeg har ikke lige forpakket det der ud. Begge elever kan sagtens se meningen med en muslimsk efterskole. Hvis jeg nu går rundt sammen med mine danske venner, eller jeg gik på en dansk efterskole, så kunne jeg jo ikke vælge imellem madene, og jeg spiser kun det, der er halal. Jeg har så mere til fælles med de andre elever, der er her, min religion. Og så man har så tid til at bede sine fem venner. Religiøse efterskoler er ingen nyhed i Danmark. Ifølge Efterskoleforeningen er der allerede 60 kristne efterskoler. Men først nu har landets anden største religiøse gruppe altså fået deres egen skole. Ahmed Dennis tror, forklaringen skal findes hos de muslimske forældre. De er skeptiske. Hvad vil der ske med vores børn? Tiltro til de mennesker, de sender deres børn til. Den skepsis håber skolens rektor at kunne imødekomme. Her har vi sagt, at vi er også muslimer. Vi prøver at efterkomme jeres ønsker så godt vi kan. Med 50 drenge og piger fordelt på 8., 9. og 10. klasse, vil nogen måske tro, at der kunne opstå sød musik. Men den opstår i hvert fald ikke i kantinen. Her sidder piger og drenge hver for sig. Og skolen har en klar holdning til kæresteri. Her er et efterskole, og her kan det ikke være kæresteri. Det vil vi nok sige til dem. Så det er et af de steder, hvor I adskiller jer fra andre efterskoler? Muligvis også det. Jeg ved, at andre kristne efterskoler har nogle strikse holdninger til tingene. Men det klager hverken Mohammed eller Asmar over. Jeg synes sådan set, det er fint nok, vi er ikke så meget adskilt endda. Jeg kan også bedre lige at være sammen, bare gå rundt med drengene og spille fodbold med dem og sidde